Jeg står her på Montjasa Park i Fredericia, hvor jeg skal spille fodbold foran 4.000 mennesker. Men det er ikke det eneste. De har nemlig booket Chili til at spille i halftime-showet. Det vil altså sige, målet for i dag, score et mål og møde Chili. Er vi klar, eller hvad? Selvfølgelig er det. Ja. Det løber helt kampen. Det er Bækkelund. Bækkelund løber helt kampen. Bækkelund, er han god? Han løber helt kampen. Nicky. Ja, han kommer til at løbe af helvedes til. Deres forsvar er fuldstændig værd, vi kommer aldrig til at score. Jeg er meget til at fuck mig, jeg tror, jeg skal dø. Fuck, han løb hurtigt, man. Ja. Jamen, hvis folk ikke ved det, så er jeg blevet signet af Red Bull som Red Bull player. Så nu skal vi lige have taget nogle billeder med cappen på. Shit, der er mange mennesker. What the fuck, der er mange mennesker. Ja, selvfølgelig. Tak for det, tak for det. Din Doom-video var god. Husk at like og subscribe. Hvad så, baby? Er vi friske? Skal du med i byen, eller hvad? Om jeg skal med i byen? Nej, jeg er åbenbart blacklister for hele det her lort. Hvad er det for noget? Hvem er det, der render rundt og blacklister mig? Jeg laver bare et dokumentar på First Rate. Hvorfor er du blacklistet? Jeg skulle ikke snakke. Lad mig ikke komme til at vente. Skal vi fronte ham, eller hvad? Skal vi fronte ham? Det er helt galt. Lad os slås. Nej, jeg laver ikke ballade, men... Nej, hvor er det? Du kom for at pitche med eller et eller andet sige i dag. Jo, det gør han. Indsæt klippet, at han løber ind på banen lige nu. 62. minutter. 62. minutter. Det gør du, det gør du. Hvad vil du sige til din mor, der ser med? Hej mor, jeg er meget stolt af dig. Okay, det er sødt. Det er faktisk sødt. Jeg håber ikke, at alle de her børn ser mine streams. Der bliver altså sagt nogle vilde ting, der ikke er passende. Lad mig få en tissemand i munden. Hvad så? Det er Lasse, ikke? Yes. Yes. Er vi klar eller hvad? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Jeg hørte, du er blevet flået af toppen, selvom det var planen. Er jeg blevet flået? Ja, det har du hørt, medmindre vi spiller med tre på toppen lige pludselig. Hvordan i alverden er jeg blevet fjernet fra toppen? Det ødelægger fuldstændig min plan om at score. Der er nogen, der siger, at jeg rødder toppen. Hvor toppen? Ja, der er nogen, der siger, at jeg ikke skal spille angreb mere. Bro, du har slået. Så nu ærlig. Du kan jo ikke spille fodbold. Der er ingen gang fyldt ud endnu, som altså skal se på mig spille fodbold. Det er absolut crazy. Tænk, at jeg skal løbe her. Kan du følge mig? Og det er jo altså vigtigt, at det er til velgørenhed. Men vi skal jo møde Chili. Det er det, det hele handler om. Og klokken! Så nu er jeg til at lukke her, du med! Hvad skal du? Skal vi bare have et over til noget interview? Ja. Fedt. Og så hop gerne ned i omklædningen bagefter. Yes. Er du klar i dag? Altså, helt ærligt. Folk har ikke spillet meget fodbold, okay? Folk skal ikke forvente, at det bliver en god kamp, det her. Men vi prøver at gøre vores bedste. Det er det, jeg vil sige. Nå, jeg skal i omklædning. Jeg skal lige op og have mine ting. Vi har lige været ude i omklædning, og jeg får den fantastiske nyhed. Jeg er ikke fjernet fra toppen. Vi er tilbage. Så kommer spillerne på banen. Kampen starter. Nu har jeg altså 90 minutter til at score et mål. Den er jeg spændt på. Lige præcis. Det er det, han skal ind og gøre, Mathias. Er fri mod Aga. Mr. Moom. Ligger tørst over. Foran. Og Aga tager den. Aga med ind. Jeg modtager bolden. Jeg er helt fri. Skal jeg skyde til venstre eller højre? Jeg når faktisk ikke at tænke. Jeg skyder bare på magisk vis, og så BUM! Det lykkedes. Første mål! Tager trøjen af. Og smider en trøje, selvfølgelig gør det. Han er også begyndt at træne. Begyndt at spise havregryn. Når man flexer havregryn på Twitter, så ved man, at... Jeg føler mig som sådan en proud soccer mom lige nu, han har scoret. Og jeg sagde til ham, at han ikke ville gøre det, han gjorde. Jeg skal tro noget mere på ham, tror jeg. Og det er mig, det er mig! Og så løber jeg, smider tøjet og hopper ud til børnene. Det kommer jeg til at gøre, skat. Det gør jeg legit lørdag. Skat! Kom nu! Hvad fuck sker der? Åh, hvor er det sygt! Hey, Nubi! Hvor skal jeg skyde hen? Det er fuck derovre. Vi havde aftalt, at jeg skulle lave et mål, før jeg skulle møde Chili. Nu mangler vi kun det ene. Kom, du skylder mig 500 kroner for resten. Jeg bliver nødt til at betale dommeren for ikke at give dig et gult kort. Nå, fordi jeg smed trøjen af. Så den kan vi lige tage bagefter. Det bliver lige en mobile pay hurtigt. Bro, jeg har så meget adrenalin i kroppen, jeg vil lave den lidt syge. Yeah. Og jeg vælter bare ind. Jeg så dig godt komme ud til den, og trøjen rodeo ikke op. Og så bliver det bare sådan. Ja, det går faktisk godt for mig, føler jeg. Spiller et godt spil. Laver nogle fine taklinger, når det er ved at være slemt. Scorer et mål. Jeg er tilfreds. Jeg er absolut tilfreds. Nå, jeg bliver fucking nu. Det er nu, han kommer.
kommer han. Chili kommer nu. Ja, men vi skal lige ind og se, om vi kan sige hej til Chili. Tror du, vi kan gå ind til ham? Jeg ser Chili stå i indgangen, og jeg tror, det her er min eneste chance. Må jeg lige sige hej? Tak fordi du kom, og vi glæder os. Jamen selvfølgelig. Ja, jeg er gode venner med Olli. Ja, ja. Casey, og jeg glæder mig til at se, hvor smuk jeg kan så ikke nå det til. Bare dig. Hvad lader jeg heller det? Du kan godt nå det. Ja, jeg kan godt nå det. Bare lige helt lykke på tallet. Jo, tak. Kom nu! Begge mål er klaret. Hallo, var det akavet? Nej, det er okay. Altså, det var lidt akavet, men jeg ved heller ikke, om jeg må... Du ved, jeg ved ikke, om jeg må sige hej eller ej. Kan du følge mig? Hey, fornøjelse. Fik du taget et billede med Chili? Nej. Skulle jeg også tage et billede? Nej, skulle jeg ikke bare møde ham? Nej, du skal tage et billede med ham. Skal vi have et billede med ham? Nødt til at have et billede med ham. Et håndtryk er åbenbart ikke nok for min kæreste. Vi bliver simpelthen nødt til at få et billede. Vi må tage det efter. Vi tager det efter. Det er måske ikke lige rigtig crowd, men hey, vi prøver. Det her burde ikke være så nok i med ånden lov. Du skulle være min nem, det er kun hvis jeg giver dig lov. Kender ikke i morgen. Ja! Kom nu, Kian! Kian! Kom on! Kom on! Ja, men vi har startet med Kians tourmanager nu. Vi får et billede, når han kommer ud. Kom on! Sidste del af missionen afhænger af det her. Please vær i godt humør, og please lad mig få det skide billede. Det lykkedes. Ja, tak. Hallo, the game's the game. Kom on. Hej. Jeg siger til ham, måske ikke lige det rigtige crowd med mig. Så siger han, ja. Vi starter dagen ud med at opnå to ting. Et, score et mål. To, nåede Chili at tage et billede. Check. Jeg håber, I har nydt den her video. Husk at like og subscribe. Vi ses.